Det er en lang rokade, ja. Fordi så ryger den derhen. SFA, Skoleskak for alle, er en inklusions- og specialundervisningsindsats. Skoleskak for alle foregår 53 forskellige steder i landet, både på specialskoler, på folkeskoler, i specialafdelinger og i egentlige almen klasser. Grunden til, at vi gik ind i Skoleskak, var, at der var noget personale, som havde været afsted på kursus, hvor de havde hørt om projektet. Og det fik de solgt til mig, og så havde de havde en klar overbevisning om, at hvis vi gik med i projektet, så ville det både på kort og på lang sigt gavne vores elever og styrke nogle af de kompetencer, som Skoleskak giver, og som vi mener er vigtige her på Østerskolen. Hej, jeg hedder Magnus. Hej, jeg hedder Emilie, og vi går på Østerskole i Middelfart i 4B. Det fede ved at være med i Skoleskak for alle er, at man lærer en hel masse ting om at være ude, f.eks. i frikvarteret. Fordi vi lærer en hel masse om f.eks. impulskontrol, at man bare ikke hele tiden bare skal lige, det er f.eks. at man bare ikke lige skal slå en. Altså så er det samme med, at man bare ikke lige skal rykke ud, men f.eks. hvis man spiller sammen med en makker, så man bare ikke lige rykker uden, at man har talt sammen først. Hej, jeg hedder Mads Randlev, og jeg arbejder som specialklasselærer på Østerskole i Middelfart. Jamen altså, nu her det første år, hvor vi har prøvet at spille skak, der i starten var det selvfølgelig noget tilvænning, men eleverne skulle vende sig til det. Men hurtigt blev det sådan, at det var eleverne, der glædede sig til, at vi skulle have skak. Jeg havde måske tænkt, at vi skulle køre det i x antal uger, men det kunne jeg godt høre, det fik jeg ikke lov til at nøjes med. Og nu her efter en sommerferie, jamen noget af det eleverne, de spørger til, hvornår skal vi spille skak? Ja, det synes jeg, at man snakker med nogle andre, fordi at for eksempel så siger de, at vi skal se os med nogen, som vi normalt ikke plejer at snakke med eller sådan noget. Og så har vi nok lært at få et bedre sammenhold i klassen og sådan noget, tror jeg. Ved det. Sådan at alle sammen leger mere sammen, fordi vi spiller det. I frikvartererne, der leger vi nærmest alle sammen i frikvartererne. Vi kan også sige, at vi kan se, at nogle af vores elever har lært nogen, altså de har lært sådan at begå sig i forhold til, hvordan man spiller skoleskak, og det er vi ret overbeviste om, at det kan vi også se i nogle af de andre fag, at noget af det, nogle af de kompetencer, dem kan vi også se, dem bruger de faktisk helt automatisk i nogle af de andre fag.